vil slænge, vi slår dem ihjel. Det er... Jeg flasher simpelthen. Det er meget true. Vi skal altså lige være enige om, at hun er ret. Ja, der er to. En på tre. Ja, vi også kan lige på A, lige på A. Er de frem? Throwing smoke! Ja. Throwing a grenade! Der er en stik i midt, den kommer nok op. Der er en hernede, til højre. Okay, han blev ikke flash. De kører B. De sætter op, ja. B. B, dreng. Oh. Kom nu. Ace, bitches. Jeg tror en A, efter en A. Ja, top.